Ja, nu kommer jeg. Hør, de fandme halse. Nu har jeg stået her en halv time og dundret forgæves på min egen dør. Jeg skulle lige til at slå vinduet ind, da du endelig kom. Jeg er meget ked af, at jeg sov så tungt, men jeg kunne jo ikke ane. Jamen, Siri da, og Elin! De er til fødselsdagsgilde nede i kirkebyen og bliver der i nat. Det ved obersten. Store, det glimrende. Jeg giver to piger løn, og når I vil ind i mit eget hus, så kan det ikke lade sig gøre for pigerne til gilde. Obersten havde jo selv givet dem lov. Obersten ville jo blive i nat hos herresfoden på Staffansnæs. Det sagde obersten, før de tog på jagt. Hjælp mig i pelsen af. Ja, så gerne. Hvordan? Og så støvlerne. Baba. Nå, bliver de i dag eller i morgen? Ja, jeg vidste. Det er nok svært at bøje den stolte nakke, men man gør det dog. Når Sigrid ikke er her, er det vel min pligt. Men det generer frygten at tjene sin husband på den måde. Jeg har aldrig gjort sådan noget før. Nej, bevares, du er vokset op i et drivhus. Er det sandt, hvad folk siger, at du er en uægte datter af den gamle general på Rønvik? Min mor var kammerpige på Rønvik. Det er alt, hvad jeg ved. Nå, og huslæreren var din far, siger generalinden. Men du var jo næsten som en datter der i huset, så længe generalen levede. Det er særdeles højmodigt, må man sige. Nå, så giv mig så mine sko. Ja. Værsgo. Tak. Fik generalen nok det uheldige indfald at gå hen og dø. Så blev du pludselig persona ingrata der på gården. Ved du, hvad det betyder? Ikke efter ordbogen, men måske alligevel. Nå, sådan går det med livets latin. Man behøver ikke at være lært for at forstå det. Men der er to latinske ord, jeg forstår helt. Bedre end den lærteste lært. Så, hvad er det for nogen? Pater ignotus. Det står på min døbeseddel. Det skal du ikke sørge over, Maria. Du er halvblod, ligesom jeg selv. Jamen, obersten... Ja, vielsen og alt det der har jo ikke noget at sige. Blodet, det er alt. Min far havde jo den dårlige smag at gifte sig med en bondepige. Men jeg kan godt lide det halvblod. Det giver sådan en herlig uro. Har du ikke mærket det? Nej. Ikke det? Så... Det var skade. Vil obersten ikke have noget at spise? Der står noget kold mad ud i spisekammeret. Kold mad? Er du for doven til at tænde op på komfuren, når du kommer fra frossen, sulten hjem fra jagt? Nej, jeg er ikke for doven. Jeg har bare ikke tænkt på det. Men nu skal det ske med det samme. Nej, lad det være. Jeg vil ikke have noget som helst. Hverken varmt eller koldt. Jeg får kvalme af at tænke på mad. Men måske noget at drikke. Et glas aftenmælk. Eller et krus juleøl. Tønden er ikke helt tom endnu. Nej. Jeg vil ingenting have. Og jeg har det ikke godt. Hvad? Ja, det er noget djævelskab, som far på mig en gang imellem. Men ild i kakkelovn må jeg have. Jeg er jo så kold som i samojædernes helvede. Når jeg ser, du har lagt brænde til rette, det var dit held, så slipper du for at gå ud i den kolde køkkengang. Det er farligt at tænde op lige inden man går i seng. Jeg har hørt om folk, der er blevet kvalt af røg. Ah, kællinge snuder! Forresten var det længe før jeg lægger mig. Så du kan være ganske rolig. Du kommer ikke til at miste din husjomfruplads. Fordi din husband døde af kakkelovnsrøg. Er du glad over det? Eller begynder du at længes herfra? Hvor skulle jeg få en plads, hvor jeg passer bedre end her? Der er ingen steder, jeg kan gå hen. Nu kommer der at være en mellemting mellem en frøken og en tjenestepige. Du får ikke lov til at slå harpens strenge og brodere korsting. Du vil ikke vaske op og rydde seng. Ja, det er sandt. Jeg skulle vel gøre oberstens seng i stedet. Nej, lad være med det.
Det kan vi gøre siden. Klokken er mange. Jeg vil gerne i seng. Når obersten hverken vil have mad eller drikke, så er jeg jo ikke mere nødvendig her. Jo. Jo, du er. Jeg vil have, at du bliver. Sæt dig her i sofaen og snak lidt med mig. I nat får jeg for længe søvn, som jeg vil. Så er det vel ikke for meget for langt, at du våger lidt mere end ellers. Så sæt dig nu. Sæt dig her. Der er noget, jeg vil sige dig. Jeg kan ikke forstå, at obersten kan have noget at sige mig, som er så vigtigt, jeg er nødt til at høre det midt om natten. Det er ikke dig, der skal bestemme, når jeg ønsker at tale med mine tjenestefolk. Jeg er ikke festet som pige her på gården. Jeg kan rejse i morgen, hvis det ønskes. Så. Nå, Maria. Maria, sæt dig nu. Ja. Og bryd dig ikke om, hvad jeg sagde før. Det var bare nogle tankeløse ord. Jeg har været 3 måneder her på Øvre Grindas. Hvad mener du? Jeg kender jo obersten. Nu skal man bare høre. Så du kender mig på legeme og sjæl, helt ind i hjerterådet. Det tror jeg. Som fanden. Det er der endnu ikke nogen, der har våget at påstå. Og du tror ikke, jeg skulle have en eller anden lille smutkrog, som det ikke lykkedes, da jeg kiggede ind i. Du tror ikke, at jeg kunne komme med en overraskelse? Nej. Vi får jo se. Men her er jo alt for mørkt. Vi kan ikke se hinanden så klart, som vi måske burde. Mere lys. Ja, nu skal jeg... Nej. Nej, bliv siddende. Bliv siddende, det skal jeg nok ordne. Sådan. Nu har du været i min tjeneste i 3 måneder, og jeg har næppe vekslet 10 fornuftige ord med dig. Hvor kan det være? Hvor kan jeg vide det? Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Hverken vide det eller ændre det. Men hvor tør du påstå, at du kender mig så godt? Man ser jo, og man hører. På sladder! Ja! Tro mig, det har været en fest for kællingerne nede i landsbyen, når de rigtig kunne lade tungerne løbe. Du har fået dit hoved proppet helt fuld af de rejsomste historier. Ja, du har selvfølgelig hørt om mine drikkegilder inde i byen. Og mit slagsmål med forpagteren på Nykula, og om cigøjnertøsen, der boede hos mig her i 6 måneder. Ja. Og om skandalen på markedet, da de gik ind i cirkusteltet og gjorde de fyre deres kunster efter, var meget bedre. Og om mølleren, som jeg smed i elven, og om kulsvigerens hest. Om den berømte påskenat, da husmandskællingen og jeg kogte tryllesalve. Ja, jeg har hørt det alt sammen. Ja, og hvordan synes du så, det er at tjene hos sådan et uhyre? Forfærdeligt, hva? Er du bange? Nej. Du synes måske, du ovenkød har det rigtig godt her på gården? Du kan jo skalte og valte, som du selv vil. Jeg er meget taknemmelig for, at jeg fik pladsen her. Hvor skulle jeg ellers være gået hen, når jeg ikke længere kunne blive på Rønvik? Jeg skal aldrig glemme, at obersten tænkte på mig. Slider. Min gamle Christine fandt på at gå hen og dø på et meget ubelejligt tidspunkt. Jeg havde simpelthen brug for dig. Der er ikke noget at sige tak for. Har obersten været tilfreds med mig? Eller har jeg været for uduelig? Ærligt talt har jeg ikke skænket dig mange tanker i disse måneder. Og egentligvis er du ganske flink, siden jeg ikke har lagt mærke til. Har du vanskeligheder med folkene? Nå. Lystrer de dig? Jo. De vil ikke altid gøre det straks. Men til sidst bliver det dog, som jeg har sagt. Er de høflige, ordentlige mod dig? Jeg har ikke noget at beklage mig over. Kan de lide det? Nej.
Det tror jeg ikke. I hvert fald ikke Sigrid og Elin. Var de imod det? Det samme som alle andre mennesker her på egnen, tænker jeg. Og hvad er det? At jeg ikke havde nogen far, og alligevel vil regnes for, vil være bedre. Komtessen, kalder de mig. Åh, det skal du pille ud af dem. De siger det kun bag min ryg. Men jeg har jo fået det at vide alligevel. Hør, kendte du min mor? Som barn har jeg ofte set hende hos naboerne. Ja, men ikke på Rønne. Nej, hvor herre bevares. Der blev hun ikke indbudt. I hvert fald ikke efter fars død. Far, det var en kæl, var han. Skønt, han var en fordrukken vildbas og en driver, der var end som vakkert bånd, hvis ikke mor var gået hen og havde forgabet sig i ham. Ved gilderne drak han brændevin af ølglas, men på hånden, der holdt om glasset, sad en fin signetring, så var jo alt forladt. Men bag mors ryg hed det bondetøsen og herremandens lille varme bolle. Hun har på sin vis måtte prøve det samme som du på din. Hun bar det sikkert bedre end jeg. Hun var også bedre i alle måder. Jeg var nede i Kovkærsjen, da hun døde. Brevet fik jeg først 2 måneder senere. Da jeg læste det op i min lærhytte, var kransene for længst visnet på hendes grav. Hvorfor har obersten stillet 3 lys på bordet? Det betyder død. Død? Ja, det siger de gamle. Du er rigtig leksikon over alle slags gammel overtro. Jeg har nok lagt mærke til før. Hver har sin tro. Hvem har lært dig alt det, du ved om tegn og underlige værninger? Min mormor. Hun levede lige til mit 15. år, og jeg plejede ofte at besøge hende. Hun boede i et lille hus oppe i skoven ved den nordre sognegrænse. Hun kunne hverken læse eller skrive. En by havde hun aldrig set. Men på sin vis vidste hun mere om himmel og jord end alle herremænd og lærte folk i byen til sammen. Nå, det mener du. Fortalte hun dig aldrig noget om galgemanden? Om galgemanden? Nej, aldrig. Nå, ikke det. Hun kendte alt gammel overtro, alle mørkets gerninger, og hun fortalte aldrig noget om galgemanden. Det var mærkeligt. Hvad er det for et væsen? Godt eller ondt? Både godt og ondt, som alt andet her i verden. Hvordan ser han ud? Ah, det er jo ikke noget levende væsen. Bare en lille gammel mand af træ. En djævel, kunne man kalde ham, som bringer sin ejermand lykke. En djævel, som bringer lykke? Ja, djævel er måske ikke det rigtige ord. Men lige meget, en figur, der er snittet af gammelt galgetræ. Den følger sin herre overalt og bringer ham held på et eller andet område. Ikke på alle. Den kan aldrig skænkes bort eller kastes bort, hedder det. Den kan aldrig tilintetgøres. Den kan kun sælges. Men det underlige er, at for hver gang skal den sælges til en lavere pris end forrige. Det var da underligt. Ja, sådan siger det gamle sagen i hvert fald. Men følgen er, at hvis en galgemand er gået igennem mange hænder, så kan man få ham til en meget billig pris. Så kan man få næsten ingenting. For næsten ingenting. Hvorfor ler du ikke?
Hvorfor lærer du ikke, Maria? Er det ikke morsomt, at der dog findes noget her i verden, som bliver billigere, når alt andet stiger, så man snart ikke ved, hvor man skal tage penge fra til en pris tobak? Men hvorfor skulle man finde på at kaste noget bort, eller sælge noget, som bringer ind lykke, eller ligefrem tilintetgør det? Jo, for det hedder så, at man skal skille sig af med galgemanden, inden man dør. Ellers får man ingen fred i graven. Mister sin evige særlighed. Ah, sådan hedder det sig. Har obersten set galgemanden? Hvad siger du? Hvad mener du det? Hvordan skulle jeg have gjort det? Og jeg mente bare, har obersten, som har rejst i så mange lande og oplevet så mange underlige ting... Jeg har jo sagt, at jeg aldrig har set en galgemand. Ja, jeg har hørt historien og soldaterne i lejren. Man våger så meget i krigen, så bliver der fortalt en masse galimatias. Ja. Har der været nogen, der spurgt efter mig, mens jeg var borte? Købmann Åkerblad har været her. Hvad ville den sømmen? Det ved jeg ikke. Åh, du lyder. Han vil ikke sige sit ærende. Du ved jo lige så godt som jeg, at han kom for at rykke mig. Og du ved, jeg ingen penge har til at betale ham med. Men sløn. Lad ham bare stævne mig. Lad ham sætte grindas under hammeren. Han smider mig i gældsfængsel, og hvad fanden han vil. Frivilligt giver jeg mig ikke en skilling. Aldrig. Vi kan ikke klare os uden hans vare. Jeg skal nok skaffe kredit hos en eller anden sviskeprins stemme, der nok er inde i byen. Men det er ikke så sikkert, at obersten får den kredit. Hvis jeg vil, så kan jeg få hele det kræmmerpak til at kysse mine støvlesnuder. Men jeg svor en gang en ed. Nå, vi må klare os uden købmandsvarer. Vi må have nyt porcelæn den der i morgen. Der er ikke så meget som en hel kaffekop tilbage. Obersten har jo skudt dem alle sammen i stykker. På fremtiden drikker jeg kun af tændkrus og spiser på trætallerkner. Det har man gjort i 100 år her på gården før vores tid. Det kan være godt nok til os. Og kaffe, unødvendig og skadelig drik. Fra i morgen, den dag, vil jeg ikke have andet end mælk, når jeg har stået op. Den sidste ko holder snart op med at give mælk. Der er jo ikke noget hø. Det bliver Erikssons sag. Kommer jo ikke dig ved. Der er forresten ingen far. Der er jo udmærket stråtage på udhusene. Dem kan vi klare os med til det sommer. Og slippe halmen op, hvad jeg ikke tror, så slagter vi kreaturerne og lever fint med steg til alle vores måltider. Du prøver på at tårne så mange vanskeligheder som muligt op for mig. Du finder ligefrem en nydelse i at vise mig, hvor dårligt det står til her på Grindas. Du frosser i ubehageligheder. Det undrer mig bare, at du ikke allerede har spurgt mig ud om min ulvejagt i nat. Du, som har så fin en færd af mine uheld. Siden jeg må have lov til at spørge, hvorfor gik jagten så uheldigt? Hvorfor, ja. Ja, fanden og alle hans engle. Hvorfor? Sig mig det. Hvorfor mislykkes alting for mig for tiden? Vejret var jo, som det var bestilt til en ulvejagt med gris. Fuldmåne, ikke en skybrik på himmel og svær vind. Jeg tager stadig rette tid. Allerede nede ved Møllebakken hører jeg ulvene hyle. En halv time efter vi er ude på isen. Jeg sparker og kniber grisen til han skriger i vildens sky. Vi kører frem og tilbage på de gamle steder. Ikke en ulv behager vise sig. Jeg sparker endnu mere. Grisen gør sit bedste. Det var den ynkeligste vinen. Kunne høre den i en mils omkreds, men nej. Ulvene var som blæst bort, troede vi. Til vi pludselig havde 5-6 stykker lige hælende på os. Vi var nær ved kysten, og der var halvmørkt under træerne. Men jeg fik alligevel ganske godt sigte
på et af de forbandede bæster. Og så blev det mørkt. Som når man puster et lys ud. En sky var sejlet op og skjulte månen. Åh, det var da kedeligt. Men måske går det bedre i morgen. Ah, ulvene giver jeg fan i. Mere eller mindre, jeg er ligeglad. Dem har jeg sgu tilstrækkeligt mange af mine dage. Men hvorfra kom den sky? Maria, det er det, jeg vil vide. Lige i forvejen var himlen klar. Det så jeg. Kan obersten ikke have taget fejl? Nej. Jeg tog ikke fejl. Det er jo ikke her alene. I alt, hvad jeg gør for tiden, eller rettere sagt, agter at gøre, kommer der sådan en lille sort sky. Hvem er det, der sender den? Jeg vil ikke finde mig i det. Her soldat. Jeg vil forsvare mig. Jeg vil slås. Slås med hvem du så kan være. Som altid angriber mig fra baghold, enten det så er djævlen, eller... Nej! Nu skal obersten ikke sige mere. Men hvordan gik det så siden med jagten? Hvordan det gik? Glemmerne selvfølgelig. Mørket blev ved. Og så skød jeg grisene skud gennem hovedet. Det er den, der ligger derinde i sækken. Det skulle obersten ikke have gjort. Her er virkelig ikke for mange husdyr her på gården. Og jeg kunne da ikke komme tomhændet hjem. Men hvorfor ville obersten hjem? Hvorfor kørte obersten ikke videre til Staffansnæs, som det var aftalen? Hvad er jeg at gøre på Staffansnæs? Der kommer jeg aldrig mere. Herresfoden er jo dog for tiden obersens nærmeste ven, siden obersten blev uvenner med baronerne på sjø. Ven, du siger noget. Gør mig en tjeneste, Maja. Ja. Gå hen til vinduet og kig ud. Ja. Og hvad ser du? Det er fuldstændig stjerneklart. Og fuld måne, ikke sandt? Det er rette vejr til en ulvejagt med gris. Ikke en skyprik. Der faldt en stjerne. Noget, du har for ønsket? Ja. Hvorfor skulle du forresten ikke det? I din alder kommer jo op med posen fuld af alle mulige ønsker. Bliver det anderledes siden? Det får du tis nok at se. Hvor kan det forresten være, at du som er ung og smuk, ikke landes bort fra denne hvide grav her? Det ved jeg ikke. Og det er jo heldigt, at jeg ikke gør det. Er der ingen, du tænker på længes efter? Ingen, du er forelsket i? Nej. Har du i det hele taget nogensinde været forelsket? Aldrig. Så er du gået glip af meget. Hvor er det kommet af? Manglende anlæg. Anlæg for kærlighed? Det forstår jeg ikke. Jamen længes du ikke efter selskab? Vinteraftenerne her, du må jo være forfærdelig ensom. Nej, tør du ikke tale med pigerne? Vil du ikke tale med? Bliver du aldrig angst? Af ensomhed? Jeg føler mig aldrig ensom her. Se blot. Dernede ligger låger og lader som en hjort, der græsser. Og derover kan jeg se et glimt af Nissers morsomme tagryg, der altid gør mig glad. Og derhenne er der endnu lys i gavlvinduet på nedre Grindas. Måske er der en, der kommer til verden dernede. Eller en, der skal dø. Dø? Dø? Nej, vi drikker! Eller bedriver utugt. Det er, hvad de bestiller dernede. Nu har jeg fået nok af denne dejlige fuldmåne. Nu skal det være forbi. Jeg går ud og skruer de vindueskodder til. Du kan redde min seng imens. Ja. Ja. Ja, straks.
ret. Du skal ride blødt. Du skal ride med kærlighed. For det er din egen brudesang, du redder. Så nu låser jeg døren her. Sådan. Nå, du som kender mig så godt. Det her var måske alligevel noget, du ikke havde tænkt dig. Vil du indrømme, at det var en overraskelse? Nej. Hvad har du ventet det? Ja, i de sidste dage har jeg netop ventet det. Du har måske ligefrem gået og håbet det, og jeg er ærkefæ, som først i aftenen kom i tanke om det. Jeg har ventet det hele den sidste tid. Jeg har set deres ondskab vokse fra dag til dag. Jeg har set, hvorledes deres uro stadig drev dem videre fra det mindre til det større. Deres hjerte er så fuldt af gift, at det måtte flyde over. Ved du, at alle her omkring regner dig for min elskerinde? Ja, jeg har hørt det for nylig. Og alligevel bliver du ganske roligt i mit hus. Om jeg går eller bliver, afhænger ikke af fremmede mennesker. Men kun af min opførsel, og det er glimrende. Det er som at læse i en opbyggelsesbog. Tror du, ligesom bønderne nede i landsbyen, at jeg er gal? Nej, jeg ved jo, at det ikke er et tilfælde. Hvad tror du der om mig? Bliver du ikke bange, når det sind kommer over mig, at jeg trækker hængsten ind i den store sal og rider omkring langs væggene, eller når jeg tager min bøsse og skyder til måls efter porcelænet? Jo, meget bange. Jeg tænkte jeg nok. Jeg er ikke bange for min egen person. Jeg er bange på oberstens vej. Nå, simpelthen, det skal vel forestille medlidenhed med mig. Og du har virkelig aldrig været bange for din egen person? For der kunne hende dig selv noget? Nej, aldrig. Så skal du komme til at lære det i nat. Jeg har ikke noget ansvar for, hvad der kan ske med mit døde legeme. Nå, det frelse ved selvmord. Hvordan vil du bære dig? Bøssen er ikke ladt, det siger jeg dig på forhånd. Kuglen sidder dybt begravet i grisens åre. Bruger obersten vold imod mig, så holder jeg åndedrættet tilbage, til jeg er død. Ja, det er en ligefrem metode. Ganske udmærket, men ser du så stærk en vilje, at der ikke er noget menneske, der har haft siden verden blev skabt. Så skal jeg blive den første. Det var godt sagt. Det var godt sagt, det sidste. Det var forresten kun misbøj. Jeg behøver ikke anvende den slags midler. Så, sko, der har du nøglen. Når du har det, så skal jeg også gå ud og lukke skodderen op. Det er ganske unødvendigt, du føler dig fanget. Jeg er sikker i min sal. Hvad? Lad du nøglen ligge? Ja. Hvad skal jeg med den? Den nøgle kan jo alligevel ikke åbne den rigtige dør. Skal vandkaraflen fyldes til natten? Vil du fylde den ude i køkkenet? Ja. Hvor er ellers? Jeg vil selv fyldes. Vær så god. Døren er åben. Der Ivar er ingen beskyttelse for dig. Har du tænkt på det? Han lystrer mig blindt. Jeg ved. Nå, du ved det. Det er godt. Men hvis du har i sind at gå ned i landsbyen, så glem ikke at klæde dig varmt på. Kulden tager til. Hvorfor skulle jeg gå ned til landsbyen, når der er vand ude i køkkenet? Nej, hvorfor skulle du dog det? Vær så god! Deres nåde. Tak. Ja. Se. Hvad skal jeg forære hende, når hun kommer tilbage? Jo, her i chatollet har jeg en mængde ordner og smykker. Ja, ja,
Ja, dem kan hun sælge. Dem skal hun have. Du blev længe borte, Maja. Du måtte da vel ikke gå helt ud til brønden? Det var ikke af den grund, det varede så længe. Jeg måtte tage en mere passende kjole på. Hvad er det? Rindkald! Hvorfor har du pludselig taget begravelsesklæder på? Det er den eneste gode kjole, jeg ejer. Nej, nej, din hverdagskjole var god nok. Jeg syntes ikke, den passede i nat. Det er jo ikke som husjomfru, og jeg skal våge her. Sort og hvid som venedisk kvinder. Ved du hvad, du er skønnere nu end før. Der er så sandt, jeg lever noget kongeligt over dig. Det er din ret at vente en kongelig gave af mig. Se her. Alt det her, det er dit. Hvad er det? Hvad det er? Det er legetøj. Se, her er et smykke. Jeg fik det engang af en stor fyrstinde. Og de så ordner her. Det kan man kalde at hente stjernerne ned fra himlen. Nedfalden frugt fra vor Herres have. Se på den stump metal her. Det er en farlig tingest. Når en 30-årig får den, så bliver han gal. Og tror, han er Guds lige mand. Maria, tag det hele. Guldet og diamanterne har været i nu. Hvad? Tager du dem ikke? Ved du, mon, at jeg har tjent ved et af de mest strålende garderegimenter her i verden? Og jeg stod højt i gunst ved hoffet og en mægtig mand derovre i Rusland. Jo, jeg har hørt. Ved du, at jeg lod alt i stikken af egen frivillige? Og så hurtigt, at jeg ikke engang gad begære min afsked? Nej, det vidste jeg ikke. Jeg gik så mange underlige rygter om grunden. Jamen du, hvad troede du? Der var vel noget, der drev dem hjem. Noget, der er stærkere end alle garderegimenter og alle kejserhoffer på jorden. Ja. Hvis jeg nu vækker Ivar og sender ham ind til byen med slæden, tror du så, at doktoren følger med her ud til os? Doktoren? Ja, doktoren. Det er jo ikke så svært at forstå. Man siger, at obersten aldrig har været syg. Det må være noget meget alvorligt. Ja, men tror du, han kommer? Det er hovedsagen. Efter den måde, obersten har behandlet ham på i det sidste års tid, kan han næppe være venlig stemme mod obersten. Jeg tror, han har mest lyst til at sige nej, men han må vel gøre sin pligt som læge. Pligt? Pligt? Jeg giver fan i hans pligt. Der er ingen brug for ham. Jeg har aldrig før lavet en læge slå klo i mig. Han kan vel også klare mig uden kvaksalver i aften. Men Ivar kunne jo køre efter herreshålen. Ja, det er bedst. Og Maria, Ja. Vær god. Løb straks over i kærlekammeret og væk ham. Ja. Lad ham tage hængsten. Han skal ikke tænke på at skåne den. Tværtimod, du kan sige til ham, at hængsten må gerne ligge død her ved min trap. Bare herresfoden er her snart. Der er 2 timer over til Staffensnæs, og lige så længe tilbage. Herresfoden kan ikke være her før ved daggry. Er du forrygt? Ved daggry? Hvor ved du, om der kommer en dag efter denne nat? Herresfoden kan ikke være her før. Jamen, han vil ikke det eneste menneske her på jorden. Send bud efter baronerne på sø. Ja. Eller provsten. Nej, ikke provsten. Jo, hent en præst, eller en klokker, eller en bælgetræde, eller en dårkistelem. Skaff mig bare et menneske. Skaff mig et menneske. Du har galgemanden, og du ved, at du skal dø. Hvad er det for noget vanvid om galgemanden? Hvornår har jeg givet mine tjenestepiger lov til at sige du til mig? Du
giv mig et glas vand. Ja. Ja. Her. Ja. Tak. Her. Oh, ja. Skal jeg kalde på Ivar? Hvad var det, du sagde? Skal Ivar spænde for? Nej. Nej, hvad skulle det være godt for? Hvis obersten kun har brug for et menneske, de kan betro dem til, kan de så slet ikke bruge mig? Oberst 12 blev slatten i knæene, og så søgte han hjælp hos et tøsebarn. Se nu ikke på mig. Tænk dem, at det er en helt anden. En som... som har større ret til at sidde her. Det er der ingen, der har. Jeg skylder ikke nogen regnskab. Jeg har været min egen lov og min egen dommer lige siden far døde, og jeg kom ud i livet. Det gik i en fart og uden omsvøb, som når man vælter vandet ud af en tønde. Der var ingen handsker på de hænder, der tog mig i kraven og puttede mig ind i den russiske hær. Da slæden kørte frem her for trappen på Grindas, og jeg måtte stå ind i den, så lå jeg der som en våd hund. Men det var ikke længe før jeg kom på andre tanker. Og så synes jeg, at jeg næsten kunne have kysset den hårde hånd. Da jeg fik min første kornetuniform, brød Napoleon ind i Rusland med sin store armé. Vi lå i Petersborg, ventede, lyttede. Hjertet stod stille i brystet på os. Vi vidste jo, at det var verdens største hær, der rykkede frem imod os. Vi synes, vi kunne se Europas guld sveje under deres støvler. Det var tider, Maria. Det var tider for mennesker med rødt blod. Ingenting var umuligt. Ingenting for højt at nå. Ingenting for dristigt at håbe på. Ære, titler, kvinder, penge, jord, magt, kongekroner. Det var der alt sammen. Et eller andet sted, derude i orkanen. Det gjaldt kun om at gribe rigtigt, og så holde fast. Og så gik det løs. Det var det år, jeg blev født. Jeg kastede mig ud i krigen, som en odder styrter sig i havet. Men det kom jo til at gå helt anderledes, end jeg havde tænkt. Hvor meget jeg prøvede på at udmærke mig og hæve mig over de andre og finde den store chance. Nej, det var som uheldet sad foran mig i sadlen. Jeg kom for sent, eller jeg brød for tidligt op. Jeg var tapper og udholdende, men jeg kunne ingenting udrette, som ikke tusind andre gjorde lige så godt. Moskva brændte, den store armé flygtede, og vi sejrede i kamp og uden kamp. Sejrede helt og fuldt, men jeg følte kun som et svigende nederlag. Ingenting havde jeg vundet. Det i en grad fik noget krimskrams på brystet. Den første af de der. Men så lå vi længe indkvarteret i Polen. Og der? Hvad skete der? Der fandt jeg galgemanden. Han krydsede min vej. Krydsede oberstens vej? Nej, det er os selv, der vælger. Ja, du dømmer. Ja, du nemt ved. Du kender ikke tørsten efter ære. Ingenting brænder som den. Jeg købte galgemanden. Han dødsdømt jøde. En fattig rabbiner, som havde købt ham i sin ungdom. For at finde ud af de dunkle steder i de hellige skrifter, som ingen mere kunne tolke. Og nu rystede han af skræk for at dø med galgemanden i sit eje. Og han tækkede mig om at købe den. Jeg betænkte mig ikke længe. Jo. Jeg betænkte mig ikke længe. Det var kun prisen, der voldte vanskeligheder. Fordi alle møntsorter her på jorden for længst var blevet for store. Rabineren havde betalt den med en slurk af Vejselflodens plumrede vand. Og jeg fandt på at give ham et sandskorn fra landevejen.
og det gemte han så omhyggeligt i lommen på sin kaftan. Og så strakte jeg hånden ud for at tage galgemanden, men så stansede han mig og sagde, at ønsket måtte siges først. Jeg tror, jeg ved, hvorledes det kom til at lyde. Magt. Ja, hvad ellers? Magt over mennesker. Og da jeg havde sagt det, så gav han mig galgemanden. Se her. Her er min brystlomme. Se her, her har jeg den. Nu stiller jeg den her. På bordet. Da jeg den aften red hjem, hang jøden allerede ind af poplerne ved vejen. Åh, jeg kan se ham for mig nu. De fedtede proptrækker krøller dinglede, og hans lange kaftan flagrede for vinden, og tungen hang sort ud af munden på ham. Åh, det var som han rakte tunge af mig. Åh, Gud. Ja, jeg var uhyggeligt til mode, da jeg kom hjem til herregården, hvor vi boede. Men det varede ikke længe, for galgemanden viste snart sin kraft. Min regimentschefs hustru var kommet på besøg. Jeg havde ofte truffet hende i Petersborg. Hun var måske den smukkeste kvinde, jeg nogensinde har set. Og jeg elskede hende som en gal. Hun vidste godt. Hun lå mig altid ud. Hvorfor skulle hun ikke det? Fattig og grim, som jeg var, ved siden af så mange af de andre officerer. Men den aften, da jeg kom hjem med galgemanden, den aften, hente der noget vidunderligt. Jeg sad og tænkte på hende, begærede hende, og så kom hun ind til mig på mit værelse. Kom som en søvngængerske forbi sin mands og mine kammeraters værelser, uden at bryde sig om faren. Og jeg faldt på mine knæ for hende, og jeg græd. Og da jeg holdt hendes hvide bryst i min hånd, der tænkte jeg, i den cirkel er al livets hemmelighed indskrevet. Men der kom jo øjeblik, hvor galgemanden fik blodet til at sprøjte endnu voldsommere gennem mine år. Og det var, når jeg på slagmarken overvandt mine soldaters dødsangst. Når jeg med et blik fik dem til at gøre det umulige. Soldaternes krop og kvindernes kærlighed, alt blev som trappetrin for mig. Jeg steg. Da jeg var 29 år, var jeg oberst. 35 år gammel var min udnævnelse til generalen, afgjort sag. Men så... Ja, hvad var det, der kom i vejen? Åh, sig, at det var... Det var ingenting. Ikke noget, som kan siges med ord. Der findes en sygdom, som får kødet til at svinde bort fra menneskers lemmer. De tager os hen, de skrumper sammen, til kun det hårde ben er tilbage under den tørre hud. Men der kommer sygdommen. Hjertet fornæret, så er det forbi. Se, sådan en sygdom kan man have. På en anden måde. Så den ikke er synlig. Men den er lige så uhyggelig. Og lige så farlig. Men for sygdommen findes hjælp. Det gælder om at søge den, mens tid er... Ja, hjælp! Hjælp! Den har jo søgt i mange lande. Sparede hverken mig selv eller min rigdom, men det var forgæves, alt sammen. Sådan der trak jeg selv min hest ud af stallen, spændte for og kørte alene mod nord. Mod nord, mod Finland, mod Øvre Grindas, dag efter dag og uge efter uge. Indtil endelig klokkestablen i kirkebyen kiggede op på skovbryen. På kirkegårdsbakken styrtede min hest, og den sidste mil måtte jeg gå til fods. Det var søndag morgen, og klokkerne ringede. Jeg hørte dem længe på alle veje.
Den morgen var jeg i kirken med herskabet på Rønvik. Menigheden talte om den styrtede hest og om den fremmede herre, som lod slæden ligge og gik videre. Der var stor forundring i alle stole. Der var ingen, der kendte mig igen. De stirrede på mig, som på en... Ja, sådan som de stirrer på mig endnu den dag i dag. Det er 10 år siden. 10 lange år. Ja, men for mig kunne det godt have været i går. For mig er intet forandret. Hvis der var noget, jeg søgte, så fandtes det ikke her. Her er kun os to. Gangermanden der. Og jeg. Har obersten aldrig prøvet på at skille dem af med gangermanden? Jeg har prøvet på at knuse ham med en forhammer. Jeg har skudt på ham med en karabin. Han har ligget i en smelteovn. Han har svømmet ned af mange elve. Det var alle sammen forgæves, som rabineren havde forudsagt. Se her! Hår som sten! Og der har aldrig været nogen, som... som ville købe ham. Du som er så gammel klog. Fortæl mig engang, hvad der er mindre værdi blandt mennesker end et sandskorn fra landevejen. Nej, det er sandt. Det er ikke let at finde. Det er ikke let at finde. Jeg får ingen fred i livet for galgemandens skyld. Og dør jeg med ham i mit eje, så får jeg heller ingen fred i min grav. Men så vil jeg også tømme mit bæger til bunds. Jeg er fordømt, men jeg vil fortjene hvert. Maria! Jeg kan ikke skåne dig. Du er måske den sidste glæde, som jeg skal betale med en evighed af kval. For dengang, for 10 år siden, svor jeg, at jeg aldrig mere ville benytte mig af galgemandens magt. Men nu vil jeg også være menigheder. Nej, du skal ikke prøve på at flygte. Eller råbe om hjælp. Det nytter dig ikke noget. Jeg vil ikke skåne dig. Jeg ejer ingenting i livet. Uden min renhed og min kærlighed. Tag det. Det giver jeg dig. Til gengæld skal du give mig, galgemanden. Du vil købe mig fri? Ja. Og du mener, at din gerning blandt mennesker har mindre værdi end landevejens mindste sandskorn? Ja. Det mener jeg. Og hvad forlanger du selv af galgemanden? Intet. Jeg forlanger intet. Maria, nej. Du må ikke tage galgemanden. Og nu, da ønsket er udtalt, nu er galgemanden min. Nej, Maria! Se! Galgemanden er blevet til støv. I mine hænder. Christoffer! Hvad er der? Nej, lad mig ligge her på gulvet. Jeg er for tung for dig. Men giv mig en pude, mit barn. Kan du høre, hvor stille her er? Her er verdens grænse. Her ender alle veje. Det var derfor, jeg kom hjem. Det er godt at dø i sin mors hus. Ja. Hvordan skal du kunne tilgive mig? Maria. Jeg elsker dig, Christoffer. Jeg må have lov til at sige det nu, da du skal dø. Maria, din hånd
din hånd, Maria, på min pande, når det sværeste kommer. Ja. Du, Maria, jeg kan høre loftstrappen knirker under mors trin. Jeg hører nøglen, der rasler i låsen. Og hun kommer for at kalde på mig. Det er jo allerede høj lysdag. Og dagreklokken ringer. Nej, det er jo ikke dagreklokken. Det er jo noget helt andet. Christoffer! Han er død. Farvel.